Jeg må væk, inden han knuser mig. Son Gohan! Ja! Hvad venter du på? Dræb ham nu! Kom nu, Son Gohan. Han er vores fjende! Han forstod det. Han gjorde, som vi sagde. Så har han da stadig en smule fornuft tilbage. Så er det alligevel ikke helt håbløst. Men hvis han vender sin vrede mod os, er vi færdige. Den kunstige måne bliver ved med at skinne mindst en time endnu. Jeg bliver simpelthen nødt til at prøve at rive den møgunges hale af, ellers er jeg færdig. Hvordan han stadig kan have kræfter tilbage til at kæmpe mod det uhyre. Han er uovervindelig. Jeg må væk. Han knuser mig. Øj, han landede på Vegeta. Se, han er død.